Det er ikke en trold, der gemmer sig under broen i skoven ud til bugten. Det er værket Chimeco, som gemmer sig lydløst. Men kun indtil det forstyrres af mennesker eller af vindpust, så synger, danser og leger værket med sanserne. Chimeco er skabt af den engelske kunstner Mark Nixon og kan erhverves for 200.000 kroner, hvis man altså har en bro.